11-årig Nikolaj Christensen har de seneste mange måneder fået sit fodboldfix ved at spille fodbold i gangen med lillebror, og enkelte gange udendørs med resten af familien. Mål. Hans værelse er nærmest et fodboldmuseum med pokaler og medaljer i stor stil. Og hvordan får man egentlig så mange trofæer? Ja, det er jo fordi, vi er så gode. Og fodbolden den er altså ikke kun til stede på overfladen. Også i Nikolajs hjerte fylder spillet med den lille runde en stor del. Halvdelen i hvert fald. Men nu går det endelig løs igen med en rigtig fodboldtræning for den fodboldgale dreng. Og nu er det bare afsted til Brande IF, hvor Nikolaj han slår sine folder med far, Thomas, som er træner. Ja. Og også farmand han har set frem til den her dag, hvor de igen kan komme ud på banen og træne fodbold. Vi kan sagt. Er du klar igen, Malte? Godt at se dig, ven. Jamen, det er en fornøjelse. Det er dejligt. Det har vi set frem til længe. De er ved at have fået kulder af værelserne derhjemme, så det bliver sgu lækkert at få sparket dem lidt ud af huset. Og Nikolaj, han erklærer sig enig i, at det har været en lang og træls periode uden fodbold og venner. Det fællesskab, vi har, det har været godt. Så har det været lidt hårdt at komme væk fra det. Så er det dejligt at være tilbage igen. Og påstanden, den får endnu mere opbakning fra holdkammeraten Christian Samuel Krav Nielsen. Det er fuldstændig dejligt, så man kan komme ud og røre sig med sine venner. Det er lækkert. Ej, det er en fornøjelse. De hygger sig sgu. Og det er også bare det handler om i dag. Og det er ikke kun fodbolddrengene og trænerteamet, der nyder, at bolden den triller igen. Det samme gør Brande IF's formand Michael Kok, der mener, at fodbolden kan booste både den fysiske og mentale sundhed, der hos mange har lidt et knæk under nedlukningen. Den nedlukning, den tror jeg på, har kostet lidt at være dyr. Inaktiviteten, både blandt børn og unge og ældre. Så bare det, de kommer i gang og glæder sig, man kan høre det der råben og skrigen og grinen, og det er det vigtigste. At der så er lidt rustet, de skal banges lidt af, fordi de har været lidt stille. Det skal vi nok få styr på, men altså, jeg er rigtig, rigtig glad for, at der nu er kommet liv i fodboldklubberne igen. Liv er der i hvert fald her på Brande IF's bane, og ikke mindst hos de sprudlende U12-drenge. Der meldes i hvert fald om stor glæde over at få lov til at spille fodbold igen.